Øjsen. Og velkommen. Velkommen til Mokko TV. Velkommen til en træt, lidt træt YouTuber, John. Det er en lørdag, god lørdag. Jeg var lige ved at glemme det. Jeg har simpelthen en ciabatta brød i ovnen. Jeg tænkte på, at jeg kunne da bare lave en video mere. Den har nok lige fået et par minutter for meget. Men vi kalder bare så videoen, det er så nærmest min frokost. Nej, jeg tror, det er den er fin nok. Det er sådan en ciabatta. Jeg kan bare ikke stave til det udtale. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg er ikke italiener, jeg er dansker. Ciabatta. Vi har ikke sådan nogle ord i Danmark. Jeg er dansker fra Danmark her, opvokset i Danmark. Vi har ikke sådan nogle mærkelige ord i Danmark. Det er sådan nogle italienske fransk ord på mad. Det har vi ikke. Så har nogle ord, jeg ikke ved, hvad det er, fordi det er ikke danske ord. Det er lørdag nu, og klokken er 10 over 11. Jeg vil uploade den der mærkelige game video Seven Lakes, en lille by uden skov, som jeg lader køre hele natten. Jeg har lige set min det lysner for mine penge, den der video, jeg lavede i morges her. Det er, ved jeg ikke, men det er jo sådan en video om mig og mit liv. Og det er jo noget video om en førtidspensionist, som er YouTuber, som tror i en lejlighed, som har problemer med hans penge. Altså, noget indhold er der jo på videoen. Men det er så anderledes. De andre YouTuber laver jo ikke sådan noget. De fortæller jo mange dyre penge på rejser og sådan ting. Mit er jo det modsat. Mit er jo sådan noget. Det er jo anderledes end andre rige kendte YouTuber. Så hvor som ejer og byer biler og hus og der bliver så rundt i deres dyre hus og sådan noget. Så bor jeg bare her med tæt i mit stue og går og afleverer min førtidspension til nogle dyre online lån hver måned. Det er i hvert fald noget anderledes end de andre YouTuber laver. Altså, hvis jeg bare lavede det samme. Jeg kan jo ikke lave det samme. For det første så er jeg også snart 64 år gammel. Jeg kan jo ikke lave det samme YouTube, som en ung mand på 22 år laver. Yes, nu skal vi have en smør med op. Så jeg kommer nok også til at løbe tør for smør og sådan ting. Jeg har vist 3 pakker smør, kan jeg se. Men der er der smør til over 14 dage. Og så har jeg sparet lidt på det, men det er sådan noget, der siger batterbrød, det bruger vildt meget smør. Yes, jeg vil ikke spare på det smør, der skal smør på sådan en her. Så bruger vi ikke mere end lige den her. Nu er der heller ikke noget, for det er frossen derinde her. Nej, jeg tænkte på lige at købe for 700 kroner online til madlevering. Men det er jo på min kassekredit. Der mest af der var jo 10 cola og 10 saftevand, og så får jeg 100 kroner slik og bolcher. Og så får jeg 200 kroner og pålæg. Det er jo ikke sådan en livs pålæg, har jeg jo min fryser. Jeg købte jo 20 pakker rugbrød, jeg lagt i min fryser. Jeg har der 15 pakker. Jeg har rugbrød nok til hele maj måned. Der er der også 2 salamier her. Der er 2 rullepøls. Der er 3 salamier og også noget her. 2 hamburgerryg. Der er endda også en leverpostej. Jeg har jo pålæg nok. Det har jeg. Jeg har måske ikke smør nok, men så har vi også, så også syltetøj og honning. Er der også syltetøj og honning. Og remoulade og mayonnaise. Og har også en salami her, som er slik. Slik er taget hul på nu. Jeg har også en italiensk salat, jeg har brugt, og det er min frossen smør, så jeg har en torskeron, der har stået her mega lang tid, som jeg også skal have spist. Jeg har ikke rigtig noget, jo. Så er der mere syltetøj her. Jeg har jo masser. Jeg har jo, selvom jeg ikke har noget smør tilbage, så har jeg jo syltetøj. Der er lidt pære. Der er der hakket tomater, pære, nogle 2 ferskner her. Og en ananas her, der er en tun i olie her.
og en dåse bønner. Jeg har også noget dåseløv på steg. Ved du hvad, så er der også syltet rødbeder af, så må ikke jeg overlever her i maj, maj måned. Jeg behøver ikke at bruge 700 kroner mere. Når jeg tænker på, hvis jeg lader være med at bruge sådan 600-700 kroner på min kasse, fordi så har jeg måske 75-100 kroner ekstra til jul, og det er jo så oven i andre cirka 600 kroner. Så i stedet for, at jeg måske har lidt under 600 kroner ekstra, så har jeg så næsten 700 kroner ekstra fast, og det er jo hver eneste måned. Så. Og så fra 1. juli lige, så har jeg jo endnu 300 kroner ekstra. Nå ja, for jeg mangler kun 300 kroner på det der campingudstyr. Så jeg har kun lidt 500 kroner tilbage og sådan ting. Det er slet bare, jeg kan ikke engang være over, eller kunne jeg bare, hvis jeg havde lidt over 1000, så kunne jeg bare betale det nu. Det kan jeg ikke. Yes, det var så resten af den her blåskin med ost her. Med en lille smule smør på. Nej, altså, så må jeg bare tage sådan en måned her, hvor jeg bare slapper af. Og spiller computer, så Netflix har også penge til at betale min Netflix. Så kan jeg jo ligge og glo Netflix og spille computer. Nu kan jeg jo tage et glas vand til mad. Jeg kan også spare lidt på mit saftevand, så jeg kan måske strække det til, at jeg har saftevand til den 20. maj eller sådan noget lignende. Kommer min YouTube-penge den 25. maj, jamen, så kunne jeg jo købe, kunne jeg bestille for 500 kroner der. Det kunne jeg jo gøre, når min YouTube-penge 25. maj kommer. Kunne jeg lige bestille 500 kroner. 400-500 kroner, så jeg købte 10 cola. Jeg kunne bare købe 6 cola og 6 saftevand. Og bare en enkelt på spøjser til 15 kroner eller krispøl, så jeg kan købe 150 kroner, så det kunne jeg gøre, det kunne jeg jo glæde mig til. Yes, der er sådan lidt mørkt i min lejlighed, men det er fordi jeg har den der, min lampe der blinker lidt en gang imellem. Der er ingen grund til, at både den tændt hele dagen, og så skal jeg også have den her tændt, den der står tændt hele dagen. Så nej, jeg tror nok have en pause, måske lige ved klokken 11:30. Jeg tror bare, jeg skal ligge og glo Netflix den, så. Jeg har gået haft det småkoldt mange dage. Så jeg kunne hoppe i varmt posebad. Når jeg spiste det her, og så kunne jeg bare lægge mig og se Netflix. Og så kan jeg jo spille i morgen. Det er ikke godt for min ryg. Jeg sidder på den her dårlige træstol her. Den her træstol, jeg sidder på, den er fin nok til at lige sidde en times tid og ordne videoer eller sådan noget. Men det er altså ikke begyndt at sidde 14 timer på den der, så det kan min ryg altså ikke holde til. Men jeg vil bare spise det her, det smager fint. Så kan I komme godt igennem weekenden også her. Jeg er træt, jeg har ikke sovet rigtig mange dage. Jeg har ikke sovet særlig godt, og jeg har også høfeber. Yes, nu er jeg spist det her. Husk kost.